Velkommen til fluebinding på afiskeri.dk. Det er en kystlue, jeg vil binde her til aften. Og det er endnu en af de woollyhead sculpin. Den her, jeg vil binde i aften, det er en, en udgave, som kan bruges til dit vinterfiskeri. Det består af Michael Jensens fantastiske woolly sparkled dub i den her udgave, UV Fluor Pink. Så skal den have lidt af hans Platinum Blonde med. Det er noget rigtig, rigtig fedt dubbing, Michael her har fået lavet. Og det kan jeg kun varmt anbefale. Det er simpelthen så fantastisk. Så vi får lige bundet sådan en her. Jeg starter med at tage noget af dubbingen, og så hiver jeg det sådan lidt fra hinanden, sådan at det bliver lige. Og det lægger jeg så ind. Nu binder jeg det ind på midten. Så kører vi lige lidt op. Ned igen. Og så lægger vi den tilbage. Sådan der. Så den UV Fluor Pinken, den vil jeg så lægge ind som noget krop. Og det skal så gøre, at man sådan ser den lidt transparent. Vi lægger lige sådan et godt tykt lag ind på, sådan at det er noget, der kan ses. Sådan. Jeg giver det lige et ekstra skud. Sådan der. Så tager jeg en lille smule af det hvide. Og en lille smule af pinken her. Og så mixer jeg det simpelthen sammen. Sådan der. Og så skal den have lidt hvid. Men ikke så meget. Der er lige en anelse. Sådan at man stadigvæk kan se det. Den pink farve. Nu er jeg lige færdig der. Sådan her. Så kan vi kunne se,
Så har den lige det der transparent. Når jeg ser den her fra, hvor jeg kigger ned på fluen lige nu, så kan jeg tydeligt se den pink igennem. Det er ikke, måske ikke lige sådan helt, at I kan se det på videoen. Den skal have nogle øjne. Og det er Saps gel, jeg bruger til det. Og så har jeg et 3D-øje. Sådan der. Og et over modsat også. Sådan der. Så kan jeg se, hvis jeg lige holder den rigtigt. Der. Så har den simpelthen fået sådan et. Lige må se, sådan er sådan. Så det er sådan en giftig vinterflue. Det var en anden udgave af Woolly Head Sculpin med Platinum Blond og en UV Fluor Pink farve, der er lidt af blandet her. Jeg håber, at du har nydt denne videoen, kan bruge den til noget, og jeg ønsker dig en god fornøjelse ved fluestikket. Og jeg kan kun sige, at inde på afiskeri.dk's hjemmeside under kystfluer, der ligger der rigtig mange bindevideoer, som du kan blive inspireret af i dit fluebinding. Ha' en god aften. Hej.